Og i dag skal vi så gennemgå det her spændende emne, relativitetsmatematik eller relationsmatematik. Således kan vi se, ud af relativitetsmatematikens forunderlige verden, opstår der nye spændende talkombinationer. Således at 3 plus 9 ville jo normalt i vores virkelighed give noget i retningen af sådan cirka 12. Men vi kan også få 39, hvis vi ringer. Og det kan jo opstå på mange og mange forskellige måder, så vi kan få 3 over 9. Det vil sige, når vi forkorter, og nu er vi jo så tilbage i den virkelig almindelige verden, som vi kender den, så bliver det så til en tredjedel. En tredjedel. Men vi kan jo også... Ja. Nu? Ja. Men, jamen, jeg er jo slet ikke færdig. Jamen, jamen... Er det meget påtrækket? Det er meget, det er meget... Vi er i en kritisk situation. Jeg ved det godt. Ja. De må hellere skynde dem på letten fjed, ja, varmt fra ned til toilettet og tilbage igen. Ja. Husk at opholde dem på toilettet det passende stykke tid, så ja, de er lettet og klar til at modtage døren. Og undskyld mig, men er det en fisk? Hvor var den? Det er nogle gode sager. Prøv at se. Der er nogle gæld. Prøv at bakke med fri. Hun er nemlig ved at det. Det er ligesom vores hemmelige våb. Jeg ved ikke. Ellen har ikke leveret dem. Ikke har vist ikke noget. Det føles egentlig meget fint med nyhederne fra anden sag. Hvilken her? Har du virkelig ikke hørt nyhederne? Til Stella Bob. Life fucking fandt ud af, at Lionel har solgt til frit til hold 1 og 2. Stjernen er derfra nok, det der ikke er spist, hvis jeg ikke vidste, det var en fred. Ellen har forrådt os. Hun kommer til at lede! Jeg skyder ikke i hendes grønne fjæs! Hvad gør vi? Sørger vi for, at få lavet karakteren mod dig? Nej. Jeg kan godt tælle ikke noget, så far om hjertet. Hvad er det for dumt? Jeg har ventet dig, Ellen. Jeg er ikke... Tænk på mig! Nå, sådan live? Undskyld, Kim. Hvor er jeg? Her er i drømmeland. Nej, du er i helvede. Jeg er forvældet. Shane, bitch! Luk ejet, Bob. Medmindre du vil skydes igen. Skyder du Bob? Ja. Jeg er misundelig. Det er det, vi er det. Hvad? Ikke mere tid til at snakke. Tid til at dø, Ellen. Jeg er ikke Ellen. Det var de sidste fris. Vi må finde os i nye smutter. Har du hørt fra Michael? Nej. Det var mærkeligt. Han sagde til mig, at vi underrørte dig, at vi havde fundet en nye smutter. Og det var for 2 år siden. Det var fra Michael. Han siger, at han ikke gider at være med mere. Er det fint? Folk spiser dem, så nu skal vi bare spise lidt med de syge. Der er stadig for et hold i dig.
Og så dig, Egon. Det her er noget godt noget. Ja. Lækkert. Må jeg smage? Jeg synes ikke, det smager noget. Pia, du har aldrig været blind. Det er fremtiden, og det er, man skal have den første pose. Nej, det vil jeg nu gerne. Udfordrer du mig? Det kan vi godt se. Hvad med dig, Egon? Hvilken ser du på? Er du med os eller imod os? Jeg er ingen af delene. Jeg skal gå nu. Jeg skal til mors fødselsdag. Vi ses alle sammen i morgen til film i dag. Skal vi se film? Vi plejer at stemme om det. Vi stemte, da du var på toilettet. Hvad? Det er ligegyldigt. Vi er ligesom i gang med noget vigtigt. Nå ja. Men vi skal dog se det for Future of the Jedi. Hvad? Phantom Menace er meget bedre. Nå, hvilken ser du så på igen? Jeg skal gå ind. Nå. Vi færdiggør det her en anden dag. Ja, du bare lige. Kære venner, I har fri. Return of the Jedi er så meget bedst af os. Hvordan kan du vente The Phantom Menace? Fordi The Phantom Menace er den mest originale. Og Liam Neeson med den. Men The Return of the Jedi har Harrison Ford. Og Ewoks. Ewoks er seje. Det er det, jeg har den her. Det er ikke det, der vil tage for at her. Eller skal jeg sige, hvad er det, vi kan? Hvem er der selv, Kim? Eller skal jeg sige? Kim Vladimir! Bob, seriøst. Kim Vladimir. Du tror, at du var undslubbet os. Men det er mig, jeg har ikke gjort noget! Du kan være i mafian, og ingen gør det, og lever bagefter. Du er fuldstændig sindssyg. Jeg er sindssyg, og du forråder os. Hvad er du så? Vent! Jeg kan give information. Tal. Endelig stadig liv. Det var en søster Pelle, der opdagede. Hvor er hun? Slip mig fri først. Heh
For sidste gang, Bob. Hold din fucking kæft. Okay, på plads.